Harald? Hvad så, Harald? Hvordan går det? Fint. Skal du have et lift? Nej tak, jeg bliver hentet. Og der skulle heller ikke være flere derinde. Hvorfor er I altid så mange inde i jeres biler? Det er godt for miljøet. Prøv at høre, jeg skal have mine penge, Harald. Må jeg lige have lov til at komme ud først? Jeg skal have de penge, Harald. Okay? Skal jeg i hvert fald bruge en uge. Всяко време неделю нон-стоп неделю. Šta se vijem košarom, čovječe? Brate, nemoj nedelje da pominje. Najviše nam date pare jebo. Skal du have en uge, så er vi enige om, så du op til 3,5, okay? Ja, du skal have dine renter, ikke? Og mandag, Harald. Husk det. Hvem bytter? Ja. Vuk? Ja? Du gør noget med? Det er citron, ja? En citron? Ja. Er der ikke musik nu? Peter, kan du ikke løbe din egen kringle? Jo, men skal der ikke rosiner i? Hva? Vuk? Ja? Har du smagt Martins kringle? Ja, jeg har smagt 5 stykker. Rigtig god kringle. Han stiller op til det med vinerbrød i år. Ja? Vi holder nu i Bellacenter. Ja? Du ved da helt sikkert, den kringle kommer, Martin. Ja, nu ved jeg. Altså, lad os nu vente og se. Der er mange andre gode kringler, ikke? Harald. Hvad fanden laver I? Kringle? Hvorfor kommer I ikke og henter mig? Var det sjovt at køre en time i bus? Standser fandme hver 5. meter, fordi der er en skide narkoman, der skal af. Hvorfor kom I ikke? Vi anede ikke, du havde fået fri. Nej. Eller hvad hedder det? Du havde Sluppet ud. sluppet ud. Vi troede først, det var i morgen, du kom. Hvad er det der? Nå, det er Vuk. Vuk. Harald, det er Vuk. Ja, Vuk, det er så Harald. Han er blevet ansat her. Hvem har ansat ham? Det har vi jo sådan set gjort. Han er kanon til el. Han sætter et helt nyt lyssystem op, hvor han serieforbinder samtlige armaturer, sådan så... Vuk har været elektriker hjemme i Sarajevo. Jeg er skide på, hvad han har lavet. Derfor skal han ikke være her i mit køkken. Der er også masser af lys. Skru bag med dig, Sambo. Men hører du ikke, hvad jeg siger? Skru bag hjem til San Diego med dig. Vuk er retkursfætter. Ja, jeg vil skide på Rako. Sig mig, hvem fanden har givet jer lov til at lave om på alt muligt her, bare fordi jeg har været væk et par år, hva'? Det er slut med at drive den af. Er I med? Jo, det har vi altså også talt meget om, Harald. Hvad har I talt meget om? Jo, Altså, vi gider ikke gøre med mere. Altså, du må selvfølgelig gøre fuldstændig, som du har lyst til. Det... Fuldstændig, og det er ikke det, vi siger. Vi har bare ikke lyst til at lave noget kriminelt. Fjern stigen. Og så fjern alle de her blomster, ikke? Ligner lort. Fjern lige stigen, Peter.
Fed øs. Er du begyndt at køre bryllupper? Hvad fanden laver I her? Jeg har taget en fridag for at stresse lidt af, mand. Her. Nødder og pistache. Du er Harald. Hvorfor kan Vuk ikke være ansat i dit køkken? Og kan han bare ikke? Han har brug for et arbejde, mand. Hans mor bryder sig godt med at have en arbejdsløs søn. Det bliver Vuks mor nok nødt til at vende sig til. Har du min 3,5 millioner? Nej. Så lad mig sige det på den her måde. Hvis du ansætter Vuk med feriepenge, så er jeg villig til at give den uge mere. En uge? Jeg skal bruge mere end en uge. Hvis du behandler ham ordentligt, så får du 3,5 mere, Harald. Okay. Send dem over på mandag. Ej, mums. Så nu for at skaffe de penge, Harald. Der er ingen grund til at blive uvenner. Tag et flekslån. Du har is i hele sylten, mand. Altså, vi kan ikke leve med det her lys. Ja, men Puk kommer på mandag. Hvad? Vi troede sgu ikke, du ville have, han kom. Nej, men vi skal have lavet lyset, ikke? Hvad fanden er det? Det er sushi med vandmand. Hvad? Det er vandmand. Hvorfor laver I så konfekt? Det er ikke konfekt, det er makiroler med laks og agurk. Det er virkelig lækkert. Det er rå fisk. Skal du smage det her? Du prøv at smage. Hvor er der røvet det lort? Der er ikke nogen kinagrill, det her, vel? Steg så den fisk. Men det er faktisk... Steg fisken, sagde han. Ja. Ja. Det er klar. Kom med det samme. Fuck. Det er munken. Han har røget på hospitalet. Det kan man ligesom regne ud, ikke? Han er jo ikke ligefrem ledet skidesund, kan man sige. Det har han da. Har I tænkt jer at stå der og klo? Eller skal I med og besøge ham? Det kan være, det er sidste gang. Vi vil ikke være med til det mere. Hvad er det, du ikke vil være med til, Peter? Manden er pissesyg. Kom så går vi. Jeg må betrække lidt medicin op til dig. Ja, tak skal du have. Jeg er under ingen omstændighed besøgstid nu. Harald. Er I familie? Man kan godt sige Harald, ja. Ja, vi er i familie. Giv os lige 2 minutter. Han brænder. Vent lige med det, jeg vil godt kunne snakke. 2 minutter. Tak skal du have. Hvad fanden, Munk? Min barn. Er det galt? Det lever den vil ikke mere. Og det er der sgu ikke noget at sige til. Er der ikke noget, de kan gøre? Nej, det tror jeg ikke, de kan. Jeg havde altid regnet med, at jeg skulle blive skudt. Nu skal det ikke være. Godt så. Nej, ja. Jeg har sgu ikke rigtig lyst til det, vel? Er det noget, du skal bruge? Nej. Der er måske en ting, den er lidt kompliceret. Okay. Jeg vil gerne se min søn. Du har sgu ikke nogen søn, Munk. Går jeg så? Jeg har en søn. Det har du aldrig fortalt om. Nej, det har du ligesom ikke været grund til. Altså, mor var stewardesse. Sådan svensk og sindssyg kælling. Jeg fik aldrig taget kontakt, men jeg sad jo inde, så jeg kunne ikke rigtig gøre noget. Jeg synes, han skal se sin far, mens jeg kan. Det er klart. Vi finder ham da bare. Ja. Hvor bor han? Ja, i Sverige.
Hvor bor han helt præcis? I Sverige, din idiot. Det har jeg jo lige sagt. Munk. Ja, Han mener, hvor i Sverige? han sidder inde. Han sidder inde? Ja. Og hvad har han lavet? Der er ikke noget alvorligt. Ja, det. Han har jo nok ændret sig, ja. Hvad hedder han? Ludvig. Harald, hvis han sidder inde, så er det jo lidt svært. Så kan vi jo ikke... Selvfølgelig kan man det. Altså, Martin har jo sådan set ret i. Ja, så tror jeg, den besøgstid er forbi. Men sig mig engang, I står der ikke herinde og ryger. Vil I så komme ud? Vil I så øjeblikkeligt se at komme ud? Vi finder det. Der skal du have mindre. Altså, det er jo ikke noget almindeligt fængsel, det her. Det er jo fuldstændig sindssygt sikret. Altså, det er jo kun for livstidsfanger. Skal jeg ikke bare give os en småkage? Hvad de regnede med? Det er hvad, Når jeg er ved at brække mig af sultspade. Jeg tror du ikke, de kan tage en sandwich sammen? Eller? Prøv at høre. Det er fuldstændig ugennemtegnet, det her fængsel. Vi må gå op og sige til Harald, at vi ikke kan få ham ud. Kunne man forestille sig, at du kunne holde op med at sparke spade? Møg. Jag är ledsen, men här framme får inte ni vara. Nej, vi skal lige... Ni får inte vara här framme. Ej, vi skal lige et øjeblik. Vi skal bare lige... Harald? Hvad får du hummer? Kan I gå ned til jer selv? I må slet ikke være her. Jo, men jeg tænker bare, hvordan fanden havde du tænkt, at vi skulle få ham ud? Vi kører vel en gravkode gennem muren. Jo, men nu er der jo ligesom 3 mure, ikke? Det er jo ligesom derhjemme. Og rigtig bestik og stofserviet og alting. Bliver du nødt til at finde på noget, Peter? Det er rigtig fint her. Hvad fanden sidder du og laver? Du sidder der og æder min krabbe. Utroligt. Du kan ikke gå ned til os selv. Hvad har han egentlig lavet, Harald? Hvad mener du? Altså ham Ludvig, hvorfor sidder han i Sveriges hårdest bevogtede fængsel? Der må være noget med nogle parkeringsbøder og sådan noget. Lad nu være med at sidde. Det var utroligt. Kan I ikke gå ned til os selv? Hallo? Hallo, undskyld. Jag är ledsen, men ni får inte vara här framme. Lad nu være. Og så gå ned til os selv. Ja. Altså, hvis man tænker over det, ikke? Så det kan godt være, at det ikke er helt umuligt. Det kan faktisk godt være, at man... Altså, hvis du sparker til mit sæde en gang til, så kommer sgu en kage til. Hej. Något jag kan hjälpa till med? Peter her, han har ringet og fået lagt nogle rum til side. Do you speak English? Martin, hvad er det, hun står og siger? Forstår hun ikke dansk? We have made a reservation for 2 rooms for Mr. Blixen. Mr. Blixen? Ja. Okay. Martin, spørg lige, om de har et mødelokale. Et mødelokale. Ja. Et mødelokale med en tavle. Hvorfor det? Spørg nu. Hvis han har fundet en idé, så skal vi høre den. Altså, skal vi ikke lande først? Men hvis det er så svært, så spørger jeg selv. Du skal da være så velkommen. Ja, det gør jeg da også. Hello? Do you have a room with a room? Yes. We have many rooms. Yes, I know you have rooms. But do you have a meat room? Meat room. You know, Er holding meat. You want to hold meat? yes, we would like to have a meat room with a towel. A towel. You want to hold meat with a towel? Yes, thanks. Precise. We would like a conference room with a board. Oh, I see. Yes, we have a very nice conference room. We would like to book that, if possible, please. Of course. Just sign here for the rooms. Operation. Kom så. Kom så, Martin. Jamen, vi skal nøglerne. Jamen, kom nu. Kom nu.
meat room. Det hedder det da. Det er sgu da ikke min skyld, de ikke kan tale engelsk herovre. Det hedder sgu da ikke meat room. Det gør det da. Men altså, at han så ikke ved det, det er fandme dårlig service, Martin. Det er da for fanden. Peter har ret. Hun var en smatså. Men det var en mand. Altså, han havde bare hockeyhår. Vi mødes i det forpuplede mødelokale om 2 minutter. Ja. Så. Okay. På grund af den her sindssygt store sikkerhed omkring fængslet, så gør det faktisk, at fangerne kan gå frit omkring ude i gårdanlægget. Og det er det, vi skal benytte os af. Hvis vi nu siger, at pæren her, det er dig. Så du kommer ind her. Ja, vi bakker lige lidt. Så siger vi, Harald, at det her, det er dig. Du går ind i gården og møder Ludvig, som er her. Og imens, så står Martin og jeg heroppe på broen, som ligger 300 meter væk fra fængselsgården. Hvis vi lader som om, at det herovre, det er broen, så er det Martin, det er mig. Så står vi heroppe på broen og kigger ned i fængselsgården. Og det vi gør, det er, at vi skyder en wire 300 meter ned. Kom her. Sådan der. Det der så sker, det er, du klikker dig fast i wiren. Du får sådan et brandmandsbælte på ind under dit tøj. Du klikker dig fast, først i wiren, og når du har gjort det, så klikker du dig bagefter fast i den her basketballstander, som står inde i gården. Når du har gjort det, så kører Martin bilen ned for enden af broen, helt ned for enden, og der sidder inde i varevognen en ballast på 1000 liter vand. Når den er dernede, så er wiren fuldstændig stram. Inde midt i wiren, der sidder der 7,5 meter bungee jump elastik. Når du udløser wiren, så flyver I stille og roligt op over murene hen og lander nede under broen. Og nede under broen, der kommer Martin og jeg og samler jer op. Du mener ikke det her, vel? Kom nu bare, fortsæt. Det er totalt ufarligt. Folk betaler 500 kroner for at ude på Islands Brygge hver eneste dag. Det er skide godt, Peter. Skab de ting, du skal bruge. Og så stil de der flasker tilbage i minibaren, så jeg skal betale for dem. Ja. Så skal vi... Her. Martin, tag den nu på. Ja. Kan du se ham? Altså, der er en masse hunde. Ja, de er helt vilde med hunden herovre. Ja. Hold lige den. Det er bungee. Not okay. Er han der? Nej. Hvad er han sgu? Ammer vi penge? Ja. Okay, tak skal du have. Hej. Jeg er kommet for at få dig ud. Hej. Låt mig gå. Slip! Jeg tror, han har ham. Ja, så får du ham her. Din far, han vil gerne se dig. Forstår du? Jag har inte ens någon pappa. Fyr! Hvad sker der, Martin? Hvad sker der? Hvad sker der? Der er de der hunde.
helvede det der hun vil hænge på? Det var jo af helvede til. Jeg sprang op. Behøver vi det? Harald, du kan jo nok se, at jeg ikke har en chance, når de der hunde hænger på. Hold nu din kæft. Vi skal til højre næste gang. Er du sikker? Se der, Ørebro. Det er et non-stop-tog. Det er inden om 11 minutter. Hvor meget vejer sådan en Dobermann egentlig? Ludvig! Skøn dig nu ned. Ludvig, kom nu ned! Hvis der er nogen, der ser dig deroppe. Fast stick. Hvad siger han? Han vil ikke ned. Kom, du skal hjem til Danmark. Vi kører over broen. Den har du da ikke prøvet at køre på før, vel? Kom nu ned! Her, vis ham. Ludvig? Et billede af din far. Munken. Din far, han er altså pisse syg. Kom nu ned, Ludvig. Kom nu. Peter er lige meget om det her, ikke? Du får blærebetændelse af det der pis. Ludvig, du bliver nødt til at tage hjem og besøge din far. Han er virkelig syg. Det er bare fordi, de har løjet over for dig i alle de år. Kom nu. Vi har taget noget skiftetøj med til dig. Giv mig lige tasken. Nej, är det sant? Är det min pappa? Ja, det er din far. Her. Tag den her. Fuck! Ej, for helvede, mand! Stop nu! Ludvig, for fanden! Alltså, det behövs inte i stycken. Nej, nu gør du i hvert fald ikke. Der er noget galt med ham, kan du ikke se? Nej, det kan jeg ikke. Det er munkens søn. Prøv at kigge på hans øjne, han er jo sindssyg. Han er en fin fyr. Okay, 35 suicider for et stykke kringle. Altså, hvor er vi så henne? 35? Vad kostar I det det? välbevakade Kumlafängelset frigavs för några timmar sedan den livstidsdömde fången Ludvig Pettersson. Han anses som mycket farlig och fälld för mord på 5 kvinnor. Allmänheten varnas. Skulle ni se denne man ta omedelbart kontakt med polisen. Ta inte kontakt med honom personligen. Fritagningen ska ha varit mycket välorganiserad och spektakulär. Han har dræbt 5 Men hur kvinder. det egentligen gick till vill polisen inte uttala sig om. Och så har vi varit på blomsterutställning i Vänersborg. Vi har tittat på rosor. Vi har tittat på pelargoner. Det har været pisseirriterende. Framförallt har vi tittat på Hey, søster. Hvor lang tid kan det tage at lave en gang Frida? Ursäkta? Harald? Jeg gider ikke snakke om det her. Harald, se her. Lad os nu spise i fred. Harald. Harald, prøv at se. Ludvig? Ja? Hvad laver du? Nej, men det är... Alltså, det var helt sjukt. Alltså, för hon stod och pratade i telefon och så kom det en vind så här bara... Så hon föll. Hvor i bilen er der? Okej, förlåt. Du har så mycket hår. Jag har så lite. Det känns så konstigt. Men jag har längtat så mycket efter det. Eller jag menar att jag skulle ha en pappa. Så nu så... Jag vet på sådana här barnhem är alla helt säkra på att de har värsta
Pappan som är minst pilot eller miljonär. Jeg var faktisk piloten en overgang. Og der var også et tidspunkt, hvor millionerne, de rullede ind. Så rent teoretisk kunne jeg jo være blevet en udmærket far. Fan också. När jag visste om det där. Om du hade vetat det så hade du inte fått... Nej, jeg var nok ikke, hvor jeg skulle være, men... Så var Harvard der, så tog jeg mig ham i stedet for. Altså, kan vi egentlig ikke godt gå nu? Lad dem nu lige lade hinanden at kende. Mandens søn. Flot trøje. Hvad er der galt med den? Den er fin. Den er fin. Jeg kan godt lide den. Den er også varm, ikke? Det er bare orange. Vad är det som är fel på dig egentligen? Är det något allvarligt eller? Jeg skal dø, Ludvig. Nej. Jo. Det går ju inte, vi har ju precis träffats. Ja. Men sådan er det. Sådan er det. Ja, så tror jeg, at Munch skal hvile sig. Nu tror jeg, du har været her længe nok, så kan du godt give slip. Nu tror jeg bare, du skal... Hallo! Ludvig! Så kan du godt komme ud! Og så giver du lige mig 5 minutter her. Det er bare ud, og det er alle sammen. Du for fanden, der er ikke den eneste, der kender munken her, vel? Hvor fanden er det mere end nu? Så for fanden! Kom nu af! Klar over, det her det er et hospital. Syge mennesker her. Så er det bare ud. Ud her. Han ligner sin mor. Vadå, hvorfor kan man ikke bare hære ham i læger? Fordi der er ventelister og sådan nogle ting. Han er vist også for gammel, tror jeg. Ja, men vi skal gøre noget. Det skylder jeg ham. Sammen med kanon af dig selv. Du skal fandme ikke komme her og smadre det hele, er du med? Jeg skal nok ordne det her. Jeg skal nok hjælpe munken. Forstår du? Du ringer til Erling. Hvem fan är det, Erling? Jeg er min læge. Han skal nok hjælpe os. Ecuador. Ecuador? Ja, Ecuador. Et skønt lille land, hvor der er en række tyske kirurger, der specialiserer sig i transplantationer. De skaffer de nye, friske organer, og flyver man ind, og 3 uger efter, så kommer man ud, man er så god som ny. Jeg har forbindelsen, hvis I er interesseret. Ja, jag visste ju genialt. Hvor ligger det der Ecuador? Sydamerika. Ja, det ligger lige bag Brasilien. De har et utroligt dyreliv dernede. Ja, utroligt lækre indianer. Helt uden tøj på. Kan du for helvede forladt det lys? Der er masser af lys, Erling. Er det dyrt? Indianerpigeren? Nej, sådan en lever. En lever står vel i $300.000. Men de kender med mig og sådan noget. Jeg kan måske godt putte den ned i 280.000. Men det er alligevel det er mange penge. Ja. 280, det kan vi jo ikke have. Någonting måste vi hitta på. Harald, det kan vi sgu da ikke. Harald. Det går ikke. Harald. Utrolig lækker kringle. Det er vel ikke sådan, jeg kan få opskriften? Selvfølgelig må du ikke få opskriften. Den er jo hemmelig. Altså, du kan få et stykke med hjem. Det vil gå under værre. Det er fantastisk. Du skal da ikke tage hele kringlen. Nej, altså, det er fint, det er fint. Nu har den jo været nede i en taske, ikke? Nå, okay, tak du have. Har du nogensinde røget en bank før? Bara några år sedan i och för sig. Schysst, tack. Det er det også for mig. Men det är väl ingen man glömmer direkt. Det är väl som att cykla ungefär. Ja. Du vil overføre dine penge til Dan Hansens konto?
Ja, tak. Det hele? Gør det bare, ikke? Kan du skrive sådan en følgebesked? Hvad? Altså ligesom vedrørende husleje og sådan noget. Jo, det kan jeg godt. Okay, så skriv... Farvel, Dan. Jeg håber ikke, at du tager den lille fodboldso med til min begravelse, dit lille møgsvin. Nej, ikke dit lille møgsvin, slet det. Skriv. Din falske lort. Du tror ikke, du vil tale med nogen om det her? Du har det ikke så godt, vel? Pengene. Alle pengene. Ned, sagde jeg! Kom så, jeg skyder! Ja, så skyd dog! Kom nu ned! Jeg skal ikke ned. Mit tøj bliver helt fuldstændig krøllet. Ned, sagde jeg! Nej, jeg skal være pæn. Jeg skal til en begravelse, okay? Okay, Anne bliver liggende. Du bliver stående! Vad sa du, en begravning? Vadå? Det rager sgu da ikke dig. Vem är det som är död? Är det en tjej? Hej! På med hunden! Oj, förlåt. Og så holder I kæft, I to! Var det mycket blod och sådär? Hur dog hon egentligen? Var det... Nej, det var selvmord. Fan. Han er der for en bank. Der er ingen penge. Der er ingen penge her. 100.000. Der er ikke nogen udlandske penge. Hvem trykkede? Var det dig? Nej, det sker automatisk, når kassen bliver tømt. Hur i helvete kan de komma så fort? Jeg ved ikke. Det gør de bare. Hey, slap nu af. Okay, alle rejser, så kom med ud i døren. Okay, skub op nu. Op nu. Op nu, for fanden. Skub op. Skub op. Hvad fanden er det, du står og siger? Læs det op, for fanden. Ja, fan, kom igen. Er du sikker på, at det der er en god idé? Kom igen. Anna, kom så op her! Kom så hurtigt! Ud! Kom tæt sammen, kom! Hold tæt sammen! Hej, jeg hedder Bente Halsted, og jeg forhandler. I skal huske, at jeg er jeres ven, og sammen... Du kan kraftedeme mig slå! Jeg er blevet sindssyg, alle sammen! Jeg er
9-1. Ja, det ved jeg sgu ikke. Og hvis Lyngby så også vinder, så har du 9-1. De får jo pengene væk, mand. Hvad laver alle de penge der? De formerer sig. Ja. Formerer sig? Ja. Altså, det er sådan et system, som Peter regner ud. De skal spilles på fodboldkamp. På fodbold? Ja. Det er fordi, en af mine venner, han spiller for FC København, ikke? Og FCK skal møde FC Midtjylland på søndag, men de er ikke noget at spille for. Så de stiller engang med deres stærkeste hold. Dem skal de bruge mod AGF i pokalkampen på onsdag. Så hvis du parer FC Midtjylland som sikker vinder med 4 øvrige vinder, så har du 9-1 i odds. Hvad er det for din ven, du har på det hold? Dan Hansen. Men altså, de taber helt sikkert, og de holder ovenikøbet fest hjemme hos ham om lørdagen. Hvis vi ligger 8.000, så kan vi gå ned og hente 71.000 mandag morgen. Jag vill lika bra satsa alltihopa på den här gyllan. Ja. Hvad? Ja, sätt hela skiten på de som vinner. Nej, overhovedet ikke. Prøv at høre her. Vi satser det hele på det der hold, du siger, der helt sikkert vinder. Det vil sige, mandag kan vi hæve 1 million kroner til os selv. Ja. 1 million? Det er mange penge. Og nu din kæft over det lys. Altså, helt sikkert er det jo heller ikke, vel? Altså, hvis Peter siger, det er sikkert, så er det, fordi det er sikkert. Ja. Så skal vi sgu til fodbold. Hvad er der? Ikke noget. Morten Bisgaard, ikke offside i den situation. Morten Bisgaard med en god chance. Værsgo. Tak. Hvad står den? 0-0. Det er klubtørklæde. Tag dem på. Altså. Jamen, nu gør vi det her oveni. Tag den nu bare på, Martin. Jeg gider sgu da ikke sidde og ligne en nar. Ligesom også FC Midtjylland, vi har med. Jo. Men nu havde de jo ikke nogen klubtørklæder med FC Jylland, så tag den der på. Jeg vidste det. Dan, han ved den slags. Den er stensikker. Det er fandme godt, Peter. Det er skide godt. Nej. Hvad sker der, mand? Han falder jo selv. Han falder selv. Men han rører ham ikke. Der er ikke en skid. Han rørte ham ikke. Er der straffe nu? Nej, det kan der jo ikke være. Dan Hansen skal sparke for Det er der nok alligevel, ikke? Ja, du kender, ikke? Jo, altså. Kender. Vi er gået på samme skole. Her kommer Dan Hansen. Og bolden. Og hele til 1-1. Der var nogle få sekunder igen. Det kan tænke, som er det aller sidste spark i kampen. 1-1 for FC København. Udlignet til. Og 1-1 bliver resultatet overraskende for mange. Men bestemt ikke ufortjent. God indsats af FC Midtjylland. Er det i pakken, de spiller? Ja. Harald, hvad er det, vi skal her? Skal vi snart køre? Hvad? Skal vi ikke finde et sted at spise? Tag noget mad et sted. Hyggeligt sted. Kom, så kører vi.
Harald, det er jo ikke hans skyld. Kræfterne har taget røven på os alle sammen. Nu skal han bare have en lærestreg. Hallo? Peter. Hvordan? Du skal ikke tage røven på mine venner. Du skylder mig 1 million. Ej, Harald. Du skal kraftedeme ikke komme her og lyve over for os. Så lad nu være, Harald. Jeg har gået i skole med ham. Ja, jeg gør jo ikke mand en skid, vel? Jeg skal bare have min million. Hallo? Du skylder mig 1 million. Hvor er den? Giv mig så den million, du skylder mig. Harald, det er jo tipstjenesten. Hvad? Det her, det må Vuk skulle selv rydde op. Og I to skylder mig 1 million nu. Okay. Vuk, lad være med røveren. Du i orden? Gå væk. Gå væk fra ham. Jeg var lige blevet solgt til Dortmund. Jeg skal bare ud i den friske luft. Vi putter ham i en køleovn. Er du ikke med? Nej, så jeg har spist. Nu skal jeg. Vi flyver ned til Bremen i sådan en dejlig lille flyver. Og så videre til Ecuador i en, der er større. Så skal jeg have alle pengene med i kontanter. Danske kroner eller dollars. Ikke euroer. Det vil de ikke have. Hvad er $280.000 i dansk? Ja, nu fik jeg pruttet dem ned i 260.000. Jeg regner med 2,5 millioner kroner. Så var der ikke helt galt byen. Det er godt nok mange penge. Har du dem? Ja, selvfølgelig. Du bestiller bare den lever. Godt nok, så ringer jeg dig og gør det helt klart. Jeg henter Ludvig. Du vil ikke have et stykke kring med? Jeg har spist. Ses. Ja. Og jeg gider ikke høre alt det der brøl. Selvom du havde så mange penge, så fik du sgu ikke lov til at bruge dem på mig. Køb nogle polske luder, og så få givet mig en røvfuld, og så får det levet ud. Hvad mener du med det? Ja, Harald siger, at du har problemer med damerne, ikke? Hvad med dig? Har Harald blivet en psykolog, eller? Nej, Harald psykolog, nej, det er ikke kraftigt, men det sidste, han bliver. Du må bare ikke spille dit liv. Du må ikke ende op som mig. Det er sgu svært at være alene. Kan du ikke finde en kending, der kan holde dig ud? Jo, ja. Jeg kan, men det... Så det jeg kommer hela tiden til en punkt, når jeg måste... Ja, Harald har fortalt mig det. Jeg kender det godt, sådan har jeg det også. På et eller andet tidspunkt, der får man lyst til at slå kælling i. Det går ikke, du er nødsaget til at give dem en chance. Det er ligegyldigt, hvor tosset du er. Der er altid en eller anden, der kan holde dig ud. Du må ikke ende op som de der gamle skiderikker, der kører rundt i deres blankpolerede biler alene. Det er sgu for tåbeligt. Ja, pappa, jeg har inte ens någon bil. Nå, men du får min Mercedes. Du skal bare have en dame først. Ja, jeg skal. Jeg lover. Jeg mener sgu, det er alvorligt. Sov nu. Hvad? Du behöver det. Sov. Sov, jeg kan så Tusen rosor röda runt ikring oss glöda. Doften förs av aftonvind när vi lyssnar kind mot kind. Og nu må du kræfte med lige styre dig. Sov godt. Kom i morgen. Sov godt, pappa. Ej, det er bare løgn. Det er ikke dig igen. Ved hvad, jeg er så træt af at have jer rendende her uden for besøgstid. Så ved du ikke, hvad klokken er? Er du ikke klar over, at det her det er et hospital, der ligger dødsygt væk? Gärna. Hvad laver du? Inget speciellt. Så har du taget alt tøjet af hende? Nej, vadå? Det har vi inte alls. Det så hon föll. Hun faldt? Mm. Er du okay? Ja. Vi smider hende ind i køleboksen. Peter og Martin, de ordner det i morgen tidlig. Okay. Okay.
Har du set til munken? Ja. Hvordan har han det? Alltså, det var ganska dåligt. Han ville ge mig sin bil. Det er da meget godt. Han har jo masser af dem. Han har også givet mig en. Jag fick en, vad heter de? Mercedes eller? Mercedes? Mercedesen? Ja. Nej, det tror jeg sgu ikke. Den vil han ikke af med. Jag vet inte, han sa att jag fick den i alla fall. Ja. Du bliver nødt til at holde op med det der. Pigerne, det er sgu synd for pigerne. Men hun falder, så jeg. Hey! Dig! Hvad gør du her? Jeg vil bare sige tak. Nej, men det var så lite. Og dig. Ved du hvad? Du skal aldrig nogensinde slå mig igen. Er du med? Hold din kæft. Nej, vad dumt. Harald, vad tror du hon menar med det? Att hon ville tacka mig? Det ved jeg kraftedeme, ikke? Harald. Martin, vi skal også kringle. Men vent lidt med den kringle. Jeg skal nok sige til, at den er færdig. Tillykke. Nej, Ja, det er fint. Så skal du puste ud og sådan noget. Ja. Så må du ønske nogle ting, eller du har nogle kærester. Det ved ikke rigtig, hvordan det fungerer. Martin, vi skal også have fødselsdagskringle. Vent nu lidt med den kringle. Jeg skal nok sige til, når den er færdig. Hey, Puk. Kom her. Hvad fanden laver du, mand? Kan du ikke forstå dansk? Kom her, da. Kom her. Det er til dig. Til mig? Ja, det er en gave. Du har købt en gave? Selvfølgelig har jeg købt en gave. Der skulle da ikke nogen, der kommer og sige, at jeg behandler ham dårligt. For det andet, så redder jeg også hans liv, ikke? Pak den nu op. Der var pisse dyr på til her. Det er sådan noget el. Trykker du der. Så kører den der, så kludene de bliver renset hver gang. Ja, så lad være at købe så mange nye klude. Det er virkelig. Det er en fin kage, Martin. Tak. Ja, så skynd jer at spise den, så jeg kan rydde op. Jeg henter lige Ludvig. Yes. Gør noget med. Det tror. Hvad fanden laver du, mand? Undskyld. Du blev bange. Derfor skal du sgu da ikke slå mig i hovedet, med en skinke er blevet fuldstændig sindssyg. Undskyld. Hvad sker der? Nå, for fanden. Der er masser af liv i nu. Det er fint. I skal nok være forberedt på, at hun vil være sløv her i starten. Hendes hjerne har jo været kølet helt ned. Så bliver hun nok også lidt forkølet her. Der skal I bare give hende kamillete med honning. Jamen, det kan vi da. Og det kan jeg godt. Hun burde jo egentlig have været død nu. Ja, hun har jo været så nedkølet, at hendes blodcirkulation har været stoppet. Ikke? Altså, man kan jo ikke bløde, når man er stivfrossen, vel? Altså, hvis man er stivfrossen... Har I mere kringle? Altså, ærligt, du kan ikke få mere. Der skal også være til de andre, ikke? Jo, men jeg er begyndt at eksperimentere derhjemme. Hvor meget smør bruger I til 500 gram mel? Erling, det kan vi jo ikke stå og fortælle dig. Det kan vi jo ikke sige til dig, vel? Nej, selvfølgelig ikke.
Jeg må også vide, at de 2 andre derinde kan altså ikke gøre noget ved. Tak. Hils Harald. Hvad er det for noget med Kringle? Kæft, hvor har jeg ondt i skallen, mand. Hvad fanden lavede du inde i det kølerum der? Ja, det ved jeg da ikke. Hvor kender du Harald fra? Hvem er Harald? Det må du sgu da vide. Er det ham fra banken? Er det ham fra hospitalet? Er det ham, der har slået Dan ihjel? Hvor kender du Dan Hansen fra? Ja, det er min kæreste, eller han bliver... Det ved man går fra med det dumme skid. Skinkemund. Mame har været tung, mand. Og vi har også skinke på menuen, altså. Prøv at du er nødt til at gå i en Harald, han kommer, ikke? Fanden er det, I 2 render rundt og laver? Tjena. Hej. Hvem af jer har ringet til Erling? Det var Martin, der ringede til ham. Hvorfor er hun levende? Hun slog mig oven i hovedet med en skinke. Prøv lige at se her. Jeg har fandme fået en kæmpe bule, mand. Hvad fanden er det, du render rundt og laver, Martin? Det ved jeg jo ikke. Altså, det var jo synd for hende, ikke? At hun... Det var på grund af kulden. Det nedsætter blodomløbet og alting. Har hun ikke lige prøvet at slå Peter ihjel med en hamburger? Hun er jo sindssyg. Hun er fuldstændig vanvittig. Skinke. Hvad? Skinker. Prøv at høre her. Vi render ikke rundt og slår folk ihjel for sjov, vel? Nu bliver jeg kraftigt nødt til at begynde helt forfra. Hvem er du? Flyt dig lidt, så du ikke får blod på. Hvad nu stopper du fandme, du gør Fedberg! Altså, jeg er da skide glad for det der, du har gjort med Dan, ikke? Men derfor skal du ikke møve dig frem på den der måde og råbe og skrige som et lille barn. Nu taler du ordentligt til folk, du gør! Nej, jeg har simpelthen haft sådan en virkelig anstrengende uge, jeg har. Jeg har haft en virkelig dårlig dag, og jeg vil godt hjem nu. Gider du godt køre mig hjem? Jo, jeg vidste. Kom. Måste ha haft en jättejobbig natt, så det är nog bäst att jag tar hand om henne lite. Vi ses. Råber og skriger jeg som et lille barn. Overhovedet ikke. Nej, jeg har det slet ikke. Der er ingenting der. Fuldstændig. Tæller jeg grim til jer? Overhovedet ikke. Hun var... Og det her. Urtetime, honky. Og hvis du skulle spille på gulvet, så kan jeg bare tørre op med min fødselsdagsvogn. Hvad så her? Hvad så her, så? Og se om I kan få fat i Erling, inden han smutter. Det er lige her. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal takke dig. För då har jag ju bara kört dig hem. Du reddede mit liv ind i banken den dag. Vad fan, det skulle ju vem som helst ha gjort. Jeg mener det seriøst. Jeg havde slået mig ihjel, hvis ikke du var kommet. Så alt det der med Dan. Dan? Ja, Dan. Ja, just det. Dan, ja, jo. Jo, det är klart. Så jeg har jo aldrig nogensinde kunne slippe ham. Så lige pludselig så jeg ham ligge inde i det der kølerum, så kunne jeg se, hvor kæmpe en idiot han er. Jo, men fan, han var ju död. Då ser man lite där. Jo, men alligevel. Jeg tror, der er en mening med, at vi to er med hinanden. Jag hänger gärna med på en kopp kaffe om du vill. Okay. Så kom. Simpelthen så irriterende, der er aldrig noget varmt vand. Kan du finde, hvad du skal bruge? Hvis du er sulten, så står der nogle saltstænger oppe i det der skab over vasken. Eller nej, skabet over kaffemaskinen. Hvor er det irriterende med den her ruter. Det er simpelthen ikke til at finde en ordentlig blikkenslag. Nej, det var lidt... Oj. Vil du reparere min motor?
Nej, för fan. Det... Prova lite till. Vänta lite. Tomat her. Er det dig? Der er bare ikke gennem på Vuk. Vuk er fuld af lort. Er det ikke godt for, at han render rundt og falder? Det er din sidste chance, Harald. Jeg skal have mine penge nu. Jeg smutter lige med de her auberginer, de kan ikke tåle frost. Du bliver her, Peter. Det er alvor. De penge skal falde nu. Fatter du det? Jeg kan sgu ikke skaffe 3,5 millioner nu. Homem do casino! Homem do casino! Har du en idé til at skaffe de penge? Så har jeg en idé. Kom med det. Jeg har et job til dig ude i lufthavnen. Tak. Hvis det er grundigt igen, og det er din sidste chance. Okay? Ja. Jo, hvor fanden bliver han af? Hvad? Hvor fanden skal du hen? Hey, hvor skal I hen? Vi skal jo ud til så nu. Der er DM i wienerbrød. DM i wienerbrød? Ja. Altså, der, de indledende runder til DM i wienerbrød foregår ude i, Billercenteret. Martin har kæmpe chance for at vinde. Han har lavet en super kringle. Og det er overhovedet ikke sikkert. Men altså, alle de andre fra Kokskolen kommer også, hedder det. Ja, men det gør I to ikke. I kommer ind og sætter jer. Hej, förlåt att jag är sen. Jag har varit hos Mille. Hos Mille? Ja. Hvad fanden er du hos Mille? Hvad er der værd, mand? Hon är helt fantastisk. Vet, hennes bröst, de är inte alls så här hårda och kalla. De är mer som ballonger så här, som fyller upp med blod, som blir varm och mjuk. Man kan liksom böja henne så här runt och så att hon ville gifta sig också. Det, som han siger, er... Jeg forstår sgu da godt, hvad manden siger. Jeg er jo ikke idiot, vel? Nej. Har du fuldstændig glemt, at din far er pissesyg? Nej. Skal vi fortsætte? Godt. Det handler om, det er en lukket pengeforsendelse i en flyver. Kom nu ind og sæt jer, drenge. Jamen... Peter og Martin, gider godt at lægge de tasker og komme herhen og sæt jer nu. Det handler om, det er ganske enkelt en lukket pengeforsendelse i en flyver. Det er en Hercules. Der er billeder af den her. Send dem rundt. Munken, Peter, Martin og jeg sidder inde i en ambulance og venter. Men munken? Ja, han er den eneste, der kan flyve en flyvemaskine. Hvad flyger? Hvor skal vi flyve? Jeg skulle ikke flyve en flyvemaskine. Lad nu være for styr, Martin. Hold nu kæft. Der er et tjek på det hele. Erling, han giver munken noget morfin, inden vi tager afsted. Det er en god idé, Harald. Hold nu kæft og hør efter. Book. Tjekker ind i en anden flyver ude i lufthavnen. DK 603 på vej til Gran Canaria. Der vil der ske en ulykke. Der bliver rapporteret over til portvagten, at en ambulance vil komme ind i selve lufthavnsområdet. Ludvig, du vil være oppe i førsteklasses loungen og overvåge det hele. Hvor kommer jeg op dit? Du køber nogle billetter. Og der er jo ingen penge. Nej, men så vær kreativ. Prøv at finde på noget selv. Ja. Godt. Inden den rigtige ambulance vil komme ind på selve området, så når vi ind før den i vores ambulance. Kommer det smart. I stedet for at køre over til ulykkesstedet, så kører vi direkte ned til Herkulesen, kører ind i Herkulesen, tager vagterne ud, flyver og smider ambulancen et eller andet sted. Tager vagterne ud af for nogle vagter? Nogle Securitas-vagter eller et eller andet. Lad nu Harald tale ud, ikke? Ja. Du er fandme altid så sur. Hvad helvede, Vuk, mand? Hvad laver du? Lad være røren! Strøm i ham! Der er ikke strøm i ham, det er bare en skur! Pas på! For helvede, du er idiot. Kan du ikke passe bedre på? Godt. Herkulesen flyver så lavt, at der er ikke nogen, der kan måle os på en radar. I to
tager pengecontaineren og smider dem ud i havet og hopper i bagefter. Munken og mig følger bagefter. Dernede, der venter Vuks unger på et skib og tager os op. Herkulesen flyver til Polen og styrter ned i stedet. Nogle spørgsmål? Har ni provat så här att bli slickad i näsan? Altså, containeren synker sgu da. Vi kan da ikke kaste os ud af et fly heller. Peter? Ja, altså, som Martin siger, så kan vi godt kaste os ud af en flyve. Så. Selvfølgelig kan man det. Der er ikke noget problem. Der er masser af luft i de container, så de synker jo ikke. Herkulesen flyver kun 100 km/t, så er det overhovedet ikke farligt at springe ud af den. Og så er der masser af redningsveste. Den der ulykke, Vuk er skyldig i. Hvordan laver vi den? Altså, vi finder sgu da på noget, ikke? Der er ikke noget problem. Virkelig genial plan, Peter. Kom nu. Virkelig godt fundet på. Du siger jo aldrig noget, Martin. Ja, altså, hvad skal jeg sige? Pas på, du ikke skærer dig. Det er god nok. Boeing 737 300. De bygger dem op i serien. Nej, vänta lite. Nej. Fan också, det går inte. Jag fattar inte vad det är som är fel. Förlåt. Det gør altså ikke noget. Er det sket for dig før? Nej. Jag har inte gjort det så mycket. Vi har ju bara gjort det med dig och min mamma. Det troede jeg var forbudt. Jo, i och för sig, men det var i Sverige, vet du. Hvordan var hun egentlig, din mor? Ja, bra tror jag. Jag har inte så mycket att jämföra med. Vi bodde bara tillsammans till jag var 12 och sen så flyttade vi. Jeg troede, hun døde, da du var 9. Ja, det gjorde hon. Hvor er du sød. Tänkt lite på det där. Jag kanske skulle gå till någon psykolog eller sådär, men jag vet att det kanske inte behövs. Nej, du skal da ikke gå til psykolog. Hvis du skal til psykolog, så skal jeg da også. Det er bare generet. Du skal bare slappe af. Tag det roligt. Jag tycker så mycket om dig. Jag har tänkt lite på det där som du sa om att bli gift. Jo, men det sagde jeg jo bare, fordi at Dan han hele tiden lovede mig, og så skrev han. Nej, men jag vill. Nej, han Vill du det? Nej, lad nu være. Hold op. Lad være med det. Du skal ikke sige det for sjov. Jag menar allvar. Titta på mig. Nej. Det er ikke skægt. Vill du gifta dig med mig? Er det for alvor? Ja. Vet du, det går ett flyg till Brasilien på tisdag. Vi kan ju ta det om du vill. Så kan vi gifta oss där. Fan också. Hvad er det? Nej, vadå, vi har inga pengar. Penge, siger du? Mm. Det har jeg. Har du? Ja. Klart. Då åker vi då. Peter? Jeg kommer nu. Hvor lang tid kan det tage det der? Altså? Kommer. Her. Billetten.
Pas nu godt på den, ikke? Tak. Værsgo. Ja, se nu kommer afsted med dig. Ratko, kom ind. Harald! Hey, hvor stil som om de! Ratko, hvordan går det ud til jer? Kom, kigge. Harald, vi er der om en halv time. Hvad sagde du? Prøv at Se, nu har jeg lagt bund. Så kan du selv lige supplere lidt med det der. Okay. Er det morfin? Ja, her er lidt ekstra. Han er stor. Sådan der, så er du på den sikre side. Du. Tak. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være med, men jeg har altså en virkelig vigtig aftale i aften. Så vi ses i nat. Er det godt? Top 4 mand. I er klar over, at flyet til Rio først går om 4 timer? Jo, men det er skönt at vide, det god tid. Okay. Vi skal giftes. Ej, er det rigtigt? Tillykke med jer. Værsgo, sæt jer ind. Jeg kalder jer ud i kvarter før. Tak. Sagde jeg godt, at det var 35 grader varmt dernede? Ja, så varmt. Det er 5. Ja, nu skal du se. Det er ikke noget problem. Til børn. Jeg køber Det solcreme er til børn. pengetransporten det der. Hvad? Ja, I hvert fald sådan en blogger, hvis du skal du bare... Faktisk, den her, det var meningen, det var til dig. Du, hvor mange mennesker til rigtig finsk. Jeg kan ikke forstå, at det altid skal stå på fedt. Pengetransporten er inte där. Ja. Hvordan har du det? Jeg har det underligt her. Men har du ondt? Du kan bare have noget morfin. Har du hørt, at knækken har fundet en pige? Ja, hun har en møjså. Det er skønt. Skulle du ikke til at slappe ind af med den morfin? Det er jo ligesom med træver, man kan jo godt få for mange, ikke? Altså, kan han overhovedet flyve, den flyver? Det er jo ren bomuld. En fremragende kvalitet. Rødt har jo altid klædt. Du får sgu et skud her. Ja, men jeg har nemlig også købt det her. Nu skal du bare have det. Altså, den der uden parfume, det er faktisk 16. Den tror jeg godt, du kan bruge, men ellers så var der den her. Nu är den här Harald, nu är den här pengetransporten där. Så også tænker på, jeg synes altså ikke, at det er tid nok, hvis du Ludvig. til et kvarter for... Hallo. Transporten är på plats. Jag upprepar, pengetransporten är på plats. Den er ud, eller den er okay, tror jeg. Hvad? Ja, det är fantastiskt. Eller hvad? Altså, der er Martin, parfume i, men jeg ved tal lige med, om jeg forstår ikke en skid, hvad der manden siger. Har du det? Den er god, altså der er lidt parfume i, men jeg tror godt, du kan tåle det, fordi det er sådan en, der er det sidste. Pengetransporten er på plads. Godt. Hook. Hallo. Hook, hvor er du? Ja, jeg skynder mig. Hvor mange kroner? Springladningen, er den klar? Ja. Så tryk på den der. Ja, giv mig nu bare. Start motoren. Hook. Ludvig, hvor er Vuk? Nej, det är hans flygelbeväg och borde, men jag kan inte säga. Ja, nej, det är bara lite... Vuk! Ja. Hvad fanden laver du, mand? Du skal da tage den telefon, når jeg ringer til dig, ikke? Det er det, vi har aftalt. Er vi parate? Selvfølgelig er vi parate. Vad fan gör han nu? Ställer sig i en jävla kö. Han skulle ställa sig under vingen. Han stiller sig hen i køen til trappen. Skat eller krig, når man skrider, nej. Hvilken trappe? Til flyet. Vuk, se så kom ud af en flyver, din idiot! Vuk, for helvede, hvad laver du? Gå nu hen under den vinge. Jeg skal lige holde billedet og flyve. Det kan vi ikke. Vi får det nu, det bliver nødt til for. Men kan du ikke tænke på, at vi i virkeligheden enormt langt fra den der gate, vi går ud i? Vänta. Vad fan gör han nu? Gå og kolla jävla lilla motorn. Altså, nu står han og tager et billede af en motor. Du skal ind. Din store fede spasser, kan du så til at komme ind under den vinge. Og så tag billedet derfra. Jo. Gud, det er da rigtigt, det er da fuldstændig glemt. Gå til venstre, så gå til højre. Du skal gå til højre, mand! Lige frem. Du skal gå lige frem. Du skal gå lidt mere frem. Mere nu. Mere. Nej, lidt mere venstre. Kigger du på? Du skal bakke. Bak. Bare Vuk. Den är på plats. Der. Og bliv der. Og tag så dit billede. Der beskytter ikke den vej. Vi skal have en ambulance. Vi skal have en ambulance herude nu. Må se. Kør. Vagten. Ja, kode. Okay, jo.
Vänta. Ta det lugnt, alltså. Det är min pappa. Skal vi ikke ud og rejse så, eller hvad? Jo, vi ska, men inte just... Jag glömde säga det, okej? Förlåt. Nå, du glemte det. Nå, okay. Ja, jag visste inte riktigt hur jag skulle... Kæft, hvor er du et røvhul. Mille, förlåt. Lad mig være, din psykopat! Jeg troede lige, du var... Mille. Hold da kæft. Förlåt. Altså, hvad er det, der foregår oven i hovedet på dig? Nej. Vi skal heller ikke giftes, vel? Jo. Det var inte just nu, så... Mille, förlåt. Du skal holde dig væk fra mig. I skal alle sammen holde jer væk fra mig. Du skal heller ikke komme til min begravelse. Jeg vil gerne have lov at byde på et glas champagne, og så vil jeg gerne... Nu skal du hurtigt komme. Martin, så de sad og spise kringle. Det var kanelsteg. Nej, det var sgu en kringle, det der. Altså, jeg tror nok, jeg ved, hvordan en kringle ser ud. Det der ved kanelsteg. Jeg kan se, der er et udenrigskøretøj på vej. Er det noget, vi har klædt igennem? Okay, hvad var det mørke creme så? Altså, det var ikke noget mørk creme, det var kanel. Nej, Martin, det var ikke kanel, for der er ikke kanel på en kringle. Det var en kringle. Bekræft, at det er klædt igennem. Modtaget slut. Det er jo fuldstændig ligegyldigt. Det er sgu ikke. Det er for sent. Hvad er det, der er for sent? Der er finale i aften, og vi er ikke med. Har der en masse politi? Ja, selvfølgelig, men kør nu! De bliver bare stående. De føler sig jo nok. De passer bare deres arbejde. Altså, hold! Du er meget tæt på nu! Få gang i den, mand! Hold! Peter, se nu mere højre! Ring i den der! Peter, se nu mere højre, for fanden! Vi styrter! Vi rammer huset! Og nå! Kom nu! Få det nok! Det går fint. Ambulancen kommer lige om lidt.
Der skal lige alle flyve herovre. Det flyver sgu næsten så se. Det er sgu en meget fuld maskine. Kom så, drenge, så er det lidt mere. Ja, ja. Hvad venter vi på? Kom ind. Evo stižu momci! Krenite se! Kom. Martin, er du okay? Er du okay, Martin? Kom nu bare. Er du okay, Munk? Ja, ja. Er du sikker? Ja, det er fint. Det er godt. Martin, vi skal gå nu. Vi skal herover. Kør ind. Jeg klikker dig fast på den her nu. Hvad? Jeg klikker dig fast på den her nu. Jeg klarer det sgu ikke. Jo, du gør. Okay? Okay? Hold fast. Kom så, drenge! For helvede. Jeg har det sgu af helvede til. Altså, den synker. Den tager vand ind. Du gør den nej. Kom nu med den kran! Herovre, ven! Herovre, ven! Martin! Ja, spust sig. Den er låst! Den er ikke på den ophold! Den er låst! Den er ikke på! Tag vand ind. Nej, den er ikke på! Okay. Jeg kan kraftedeme ikke mere. Nej, det er åbenbart. Altså, Øresund er jo faktisk ret lavt farvand. Så hvis vi er heldige, så ligger pengene kun på 70 meter vand. Og nu kæft, Peter. Hvorfor er det lige vores container, der sank? Altså, jeg synes, du er færdigt her. Hvorfor skal de have alle pengene? Det er bare for, at Munk får noget varm kaffe. Jeg skal have bilnøglerne. Šta ti kažem, bre? Er du fuldstændig vanvittig? Vi er slet ikke med Harald. Vi arbejder jo bare i restauranten. Vi er bare... Sæt jer nu bare ind i bilen. Du er totalt sindssyg oven i krydderen. Jeg burde læse til sammen. Ja, sammen er det Det er sidste chance for at tænke dig om. I vandet med jer. Det er min penge, Harald. Prøv her. Du passer på din familie, og jeg passer på min. I vandet. Nu! Jamen, det er sgu da sindssygt med den der. Og næste gang
gang, så er det lov. Så er det hjerte, så er det hjerne. Jeg kommer sgu til at føle mig som en sylte. Hvis I havde nosset, så skød I jeres gamle far. Er der flere øl? Ja. Hey, tag pengene med, Peter. Okay. Hvor er din kone? Nej, kunde inte komma, men hon sa att jag skulle hälsa så mycket. Er I blevet gift? Nej, inte än, men... Det er vigtigt. Ja, jeg må sørge for, at I bliver gift, ikke? Ja, vi ska, jag lovar. Sørg for, at han holder, hvad han lover. Sørg for, at han holder, hvad han lover. Nej, der er jo de sønner, man får, så er der den, man vælger. Jeg skal have dine penge, Harald! Førstepladsen. Nu findes der jo rigtig mange slags wienerbrød og kager. Hvorfor bliver det netop kringler? Jeg har altid holdt utrolig meget af kringle, og så var der min kone Emma, foreslog mig, at jeg skulle prøve at stille op. Det var min egen opskrift. Hold da kæft. Nu bliver det så del af wienerbrød i dag. Er målet så Jeg er ikke engang vigtigt kok. at afvække salgsbrug i efteråret, eller er der andre planer for din karriere i fremtiden? En kringle, det er jo sådan en balance imellem tager den, ikke? krydderi og råstoffer. Så for mig krydderi, de skal jo smage ligesom en kringle. Mille tager den, ikke? Kunne være, han bare skulle give en lidt tid, ikke? Og hun er en forkælet møgso. Ludvig? Hallo, Ludvig? Va? Hvad har du tænkt at gøre ved det, du har lovet munken? Jag vet inte, hon vill ju inte. Nej, men det skal hun kraftedeme med. Kom så. Vi tager ud og snakker ind til fornuft. Kom nu, dreng. Kom nu, Martin. Det æder mame, streng gjorde det ærligt, det der. Jamen, Peter, prøv at høre. Jeg siger bare, man bøffer ikke en kringle. Ja, det er Martin. Det er bare det, jeg siger. Harald, jeg tror sgu ikke, hun vil. Altså, Ludvig er nok ikke den nemmeste at leve sammen med, vel? Ja, men det er altså munkens søn, du snakker om. Der kan nogen benplads i den her bil. Hvad er det så lige præcis, vi har tænkt os at gøre ved hende? Du skal bare forstå, hvor vigtigt det er at gifte sig med Ludvig, som jeg har lovet. Du skal fandme lære at opføre sig ordentligt over for andre mennesker. Giv mig et knogjern. Altså, hvis det her nu går godt, ikke? Så har jeg en gammel kæreste, vi også lige skal kigge forbi. Hej. Hej. Hun må være faldet ud. Hej. Hej. Hvem er I? Nu skal du bare slappe helt af. Nu tager vi hjem til Ludvig. Ja.
din kæreste, Ludvig. Har jeg en kæreste? Ja. I skal jo giftes. Så... Nu jeg lige har dig. De der 2.500 kroner, som du har lånt af mig, dem har du ikke på dig, vel? Kom nu, drenge. Martin. Det er meget smukt. Tak. Jeg kendte da ikke din far særlig godt, vel? Jo, jeg kan fandme være, det skal jeg gå. Pas på! Pas på, der er strøm i jer! En smuk begravelse, var det. Det var en lortebegravelse. Jeg behøver sgu ikke at tage det på den måde. Så er du så pisse sur. Råber og skriger som en lille barn. Hold op. Her. Tag den lidt ind. Det kan jeg ikke. Kom her. Ses. Er noget galt, eller hvad? Nej. Ja. Kan du ikke bare sige, hvad det er så? Jag känner mig lite så här nervös också. För man vet väl allt. Mm. Det kan jeg godt forstå. Men ved du hvad, så? Jeg er ikke det mindste i tvivl. Ikke det mindste. Nej. Hej. Hvad er det, han sidder og laver? Nej. Så du, hvordan han så ud i hovedet, Peter? Hey, må jeg godt lige komme med? Ja, så kom ind med dig.